IBIS her i Mozambique. Vi har et center i en bairro, det hedder Mahotas, som ligger her i udkanten af byen. Det er en bairro, hvor vi har mange ætramte familier, og derfor er der også mange børn, som enten har mistet en mor eller en far eller begge, og som er på den måde sårbare. Og der har vi et center, hvor vi inviterer børnene ind, og har vi en række tilbud, som handler om lidt omkring noget skolestøtte, lidt lektiehjælp, lidt hjælp til også om at læse og skrive. Men først og fremmest så har vi en helhedsperspektiv på at hjælpe de her børn. Og det vil sige, at vi hjælper dem til at blive hele mennesker. Så vi har både kreative aktiviteter som teater, hvor der kommer krop på, hvor der kommer lyd på. Og vi har også mere, hvad skal man sige, intellektuelle aktiviteter, som for eksempel det at læse bøger, lektiehjælp og så videre. Og så lægger vi også vægt på, at de lærer noget, som handler om det, vi kalder life skills, altså nogle færdigheder, som de kan bruge, både derhjemme, men også senere i livet, og det kan fx være at lære at sy. Noget af det, som jo virkelig gør mig rigtig glad, det er, når jeg kan se, at det virker. Når jeg har mødt et barn i starten af året, knudet og bange for at tale og reserveret og tendens til at isolere sig selv senere på året, og jeg kommer ud, og det barn er glad, griner, tager ordet, og ovenkøbet måske har lært nogle bogstaver og lidt at læse og skrive, så bliver jeg rigtig glad. Så er jeg slet ikke i tvivl om, at det virker, det vi gør.